Velkommen til Lolland Falsters lokal-tv. Det her er TVM. Og vi starter op med TVM-nyhederne, hvor vi skal med til 30-året for murens fald i Berlin. Det foregik i Gedser. Vi havde jo fulgt udviklingen i Ungarn og i landene omkring det tidligere DDR, og var klar over, at der var også en udvikling på vej i Østtyskland. Vi taler med flere af de gæster, der var inviteret, og vi skal også høre nogle af talerne. Da Nakskov skibsværft lukkede i 1986, der blev Nakskov og det meste af Lolland ramt af et kollektivt traume. Og derefter skal vi med til bogudgivelse i Nakskov. Det skal handle om det gamle skibsværft. 14. december 2019 er der så en æra, der slutter, for der tager vi det sidste tog med over på en af vores færger. Til december kører det sidste tog ombord på færgen i Rødbyhavn. Dermed siger vi farvel til den sidste jernbanefærge i Danmark. Og så skal det handle lidt om den forestående jul, for allerede på fredag tænder Sakskøbing deres julebelysning, og snart følger de andre byer med på Lolland Falster. Og vi slutter TVM-nyhederne af med at kigge lidt på den plads, som ligger foran Stiftmuseet ved Banegården i Maribo. Den er snart klar til at blive indviet. Efter nyhederne skal vi for sidste gang besøge Maribo Jazz Festival 2019, og denne gang skal vi høre Jesper Tilo og hans kvartet spille. Og sidst i udsendelsen vender vi tilbage til Gedser. Vi skal kigge indenfor i Scanlines-portalen, hvor vi skal høre mere fra de talere, som var i forbindelse med 30-året for murens fald. I Danmark, ja, der blev begivenheden ligesom i resten af verden fuldt meget tæt. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med lokalnyt fra Lolland og Falster. I lørdags den 9. november markerede man i Gedser 30-året for murens fald i Berlin. Vi spurgte hvorfor. Ja, baggrunden er simpelthen, at 30-årsdagen for murens fald, det er jo en dato, som er historisk og har også haft vis betydning for Danmark faktisk og betydning for Gedser. Og vi har en lille arbejdsgruppe hvor sidder sammen, og vi har sagt, jamen skulle vi ikke fejre det på en eller anden façon? Og har så kontaktet nogle forskellige relevante institutioner. Vi har kontaktet Scanlines, om de vil sponsorere det, fordi vi har ikke nogen penge. Vi er jo frivillige alle sammen sådan set. Ikke? Så alt det der koster penge, det måtte vi få sponsoreret. Og det har Scanlines sagt ja til, det vil de gerne hjælpe os med. Arrangementet skulle foregå i den gamle station i Gedser, som nu hedder Scanlines-portalen. Inden gæsterne ankom, nåede vi at tale med informationschefen fra Scanlines. Lokale ildsjæle fik jo ideen til at markere denne her store dag, og det er selvfølgelig noget, vi bakker op om. Vi stiller denne her flotte sal til rådighed, byder på lidt kaffe og kage, og derudover har de lokale så arrangeret muligheden for, at gæsterne kan besøge blandt andet kirken, det sorte geomuseum, vandtårnet, Gedser Remise og et par andre ting. Vi er nogle enkeltpersoner, der i starten snakkede lidt om, at det var måske meget godt at markere 30-året for murens fald i Gedser, fordi Gedser har haft en rigtig stor betydning, både for de østtyskere, som valgte at prøve at flygte med kajak eller gummibåd, eller hvad det nu var. I årene frem til murens fald i 1989 flygtede mange østtyskere enten til Vesttyskland eller til Norden, altså Danmark. Det foregik over Østersøen. Mange nåede frem i gummibåde eller ved at svømme, men mange druknede også eller blev fanget af de østtyske torpedobåde. Man mener, at mindst 200 mistede livet under flugtforsøget. Men fra den 9. november 1989 var det så slut. DDR-regimet brød sammen, og nu kunne østtyskerne frit rejse med færgen til Danmark. De havde dog ingen penge, da de ankom til Danmark. Vi havde heldigvis nogle gæsterborgere, som var gode til, at der blev lavet kaffe til dem, og de fik busture til Nykøbing osv. Så vi synes faktisk også, at vi skulle fejre 30-året for murens fald her i Gedser, og Grundejerforeningen, Gedser Grundejerforening og Gedser Bylav er med til at arrangere dagen her i dag.
Flere seværdigheder i Gedser holdt i lørdags åbent med gratis entré for de specielt indbudte fra det gamle DDR. Altså, vi vil jo gerne ligesom sige, at dengang østtyskerne kom for 30 år siden, der var det gratis at komme. Så det Sorte Geomuseum har sagt, jamen vi holder selvfølgelig åbent, kirken holder åbent en times tid, vandtårnet holder åbent, remisen holder åbent, og alt sammen, fordi jamen, så er der også noget at tage sig til. Og der er også noget med, der er en speciel udstilling, som handler om, om Østtyskland. Ja, altså det er udstillingen, som er hernede af, og det er udstillingen om den kolde krig, som plejer at være ude på marinestationen, men som er sat op her i dagens anledning. Færgen til Rostock og tidligere Warnemünde har eksisteret i mere end 100 år. Denne her færgerute har faktisk eksisteret siden 1903 og har jo afspejlet de politiske og økonomiske op- og nedture, der har været i Europa. Og der er ingen tvivl om, at da muren faldt, oplevede ruten jo en voldsom opblomstring. Især dagene efter var der jo mange østtyskere, som besøgte Gedser, Danmark, et andet land for første gang, men de havde ingen penge til at gøre hverken det ene eller det andet. Og der besluttede vores daværende justitsminister Hans Engel, at de første DDR-borgere skulle have 300 kroner hver til at forsøge det her besøg i Gedser. Og netop daværende justitsminister Hans Engel var specielt inviteret til arrangementet i Gedser. Og til hvem nåede at fange ham, inden han skulle være hovedtaler? Vi havde jo fulgt udviklingen i Ungarn og i landene omkring det tidligere DDR, og var klar over, at der var også en udvikling på vej i Østtyskland, som også kunne få betydning for Danmark. Men altså, det vi ikke var klar over, det var jo, at Günter Schabowski, den østtyske partichef, han pludselig den 9. kl. 19.07 om aftenen ved meddele, at nu havde de besluttet sig for, at der var fri udrejse. Og da han fik spørgsmålet om, hvornår de regler galt, så var det nu, og det var her. Det havde vi ikke forudset, og vi havde heller ikke forudset, kan man sige, at det ville kunne få, jo i virkeligheden havde det jo i virkeligheden kunne få meget, meget omfattende konsekvenser, for ingen vidste jo, hvordan russerne ville reagere. Men i hvert fald så stod vi jo så der et par dage senere den 11. og pludselig så var, jeg var justitsminister og havde kun siddet i stolen ret kort tid, og så ringede rigspolitichefen til Justitsministeriet og meddelte, at der var en færge på vej, og formentlig flere færger på vej for Warnemünde og så her til Gedser, hvor som var stopfyldt med østtyskere, som ikke havde nogen visum, som ikke havde nogen penge, som ikke havde noget, men som ville over besøge den frie verden. Og det skulle vi jo så forholde os til på meget, meget kort tid. Overfarten, den varede en 5 kvarters tid, tror jeg, så det skulle være relativt hurtigt. Og jeg tog telefonen og ringede til vores statsminister, som på det tidspunkt var i Bruxelles til møde. Og min indstilling var, at vi kan jo ikke, nu hvor DDR-muren er væltet, borgerne i DDR, de vil gerne ud og besøge deres naboer i friheden, så kan vi jo ikke starte med at sende dem tilbage igen. Så beslutningen blev, at de blev modtaget her, de kom i land i Gedser, de blev registreret, de fik et stempel, og så gik de rundt i byen, og de historier, vi jo så hørte inde i København, var, at folk i Gedser havde taget umådeligt godt imod dem, og givet dem kaffe og sagt velkommen i friheden, og det hele forløb på en super, super, super fin måde. Og de rejste hjem igen alle sammen bagefter. Men det var jo ligesom om, at der var muren faldet, og den var så altså væltet hele vejen ned her til Gedser, som jo sådan set, Gedser blev jo sådan set den by, som mest direkte og først kom til at mærke konsekvenserne af en mur, der var faldet, at nu kunne de altså rejse ud uden videre. Og vi måtte lade alle formalier ryge. Altså dybest set, så deres indrejse var jo stang ulovlig, for der var ikke noget lovmæssigt grundlag for, at de kunne komme ind. Men omvendt, skulle det være måden, vi bød vores nye naboer og vores venner på den anden side af Østersøen velkommen, det var ved at smide dem ud af landet. Det gjorde vi selvfølgelig ikke. Så de var velkomne, og det har de været lige siden. Og siden har vi jo også kunne se, at Gedser og kommunen, Guldborgsund Kommune og Gedser og Rostock jo er venskabsbyer, og at tingene har udviklet sig fantastisk godt. Så det var en af de der glædelige historier, en lille historie, men i den meget, meget store historie, der handlede om Tysklands, om murens fald og om Tysklands genforening. Jeg må sige, jeg kendte zonegrænsen. Jeg havde sammen med min vesttyske kollega, forsvarsministerkollega Manfred Wörner,
der senere blev NATO's generalsekretær, havde vi fløjet i hubschrauber, helikopter langs zonegrænsen. Jeg havde set tårnene, jeg havde set maskingeværstillingerne, jeg havde set minefelterne og cheferhundene og vagtposterne og det hele. Et forfærdeligt system, der var bygget op i et land, som var spærret inde bag den antifascistiske beskyttelsesvold, men jo først og fremmest tjente formålet at holde sine egne borgere inde. Alt de der østtyskere, som nu har et eller andet direkte forbindelse til murens fald og færgeforbindelsen, dem har vi inviteret, det vil sige, at vi har haft nogle avisartikler ude, hvor de kunne henvende sig til mig, og så blev de faktisk bespurgt om deres relation til det hele, og de har så forklaret, hvad det hele gik ud på. Og så er vi 40 mennesker, som næsten alle sammen har en ret gribende historie faktisk, om hvad der skete dengang. Så de kommer nu med færgen faktisk her, ikke? Men har du selv en baggrund? Du kommer jo selv fra Tyskland. Er du selv vokset op i den østlige del, altså det der? Nej, jeg er opvokset, født i nærheden af Kiel faktisk, og har boet i Danmark nu i snart 50 år faktisk. Ikke? Men selvfølgelig er det interessant alligevel at følge historien sådan set. Og netop for os er det jo, ja, for os er Rostock på den anden side, det er tættere at komme til Rostock, end at komme til København faktisk. Ikke? Da alle gæsterne var ankommet til den gamle station i Gedser, kunne talerne begynde. Først med den lokale borgmester. Mange af Gedsers borgere, der boede i byen dengang, kan huske, hvordan østtyskerne kom gående op ad Langgade. For mange af dem var det formentlig allerførste gang i et vestligt land. Men så stod vi så pludselig her i november i Danmark med et naboland, DDR, der pludselig ophævede udrejseforbuddet. Der var jo ikke nogen andre rejseregler, end at hvis man ville besøge som DDR-borger Danmark, så krævede det pas, og det krævede et gyldigt visum. Og nøjagtigt det samme var tilfældet den anden vej. Der var nogle meget, meget stramme rejseregler. I Sache kürzlich skabte sehr strenge rejseregeln zwischen Det skønnes, at der var ca. 500 gæster i Scanlines-portalen. Og vil du høre resten af talerne med Hans Engel og borgmester John Brader, så skal du blive hængende her på kanalen, for til sidst i udsendelsen viser vi mere fra Gedser. Nakskov Lokalhistoriske Arkiv kunne i lørdags udgive bogen Nakskov Skibsværft i billeder med fotos fra værftets 70-årige historie. Velkommen til vores udstilling om Nakskov Skibsværft og vores bogpræsentation. Jeg har lige stillet mig op på en køleklods fra værftet, fordi så kan jeg lidt bedre se jer, og forhåbentlig kan I også lidt bedre se mig. Da Nakskov Skibsværft lukkede i 1986, der blev Nakskov og det meste af Lolland ramt af et kollektivt traume. Følgerne for landsdelen, de kunne mærkes i mange år. Størstedelen af værftets papirarkiver blev efter lukningen overdraget til erhvervsarkivet. Tegningsarkivet over alle nybygninger på værftet, ja, de endte med tiden på Nakskov Skibs- og Søfartsmuseum. Og tilbage var så værftets fotoarkiv med alle typer af negativer fra næsten 70 års skibsbygning. Arkivet blev overdraget til Nakskov Lokalhistorisk Arkiv. Nakskov Skibsværft skabte i løbet af årene en imponerende fotosamling på 80.000 billeder af værftets mange skibe og stabelafløbninger. Igennem de senere år har frivillige på arkivet arbejdet med at scanne og registrere billederne, og med støtte fra ØK's Almennyttige Fond og Lollandsfonden har det været muligt at udvælge de 250 bedste billeder og præsentere dem i bogen Nakskov Skibsværft i billeder. På onsdag kan du i vores udsendelse se et længere indslag fra præsentation af bogen. Tidligere her i nyhederne viste vi et indslag fra Gedser, som handlede om DDR, som blev åbnet igen i 1989. Dengang bragte man tog over fra Gedser til Warnemünde. Det blev stoppet i 2004, og dermed var det kun fra Rødby til Puttgarden, at togene blev fragtet til Tyskland.
Men på grund af byggeriet af Femerntunnelen, som skal være færdig om cirka 10 år, har man allerede nu fra DSB's side valgt at stoppe med at overføre tog fra Rødby til Puttgarden. Vi har transporteret tog på Rødby Puttgarden siden ruten den åbnede i 1963, og 14. december 2019 er der så en æra, der slutter, for der tager vi det sidste tog med over på en af vores færger. Man har fra DSB og Deutsche Bahns side besluttet, at togene fremover skal køre over Jylland, og dermed ikke over Rødby Puttgarden som hidtil. Vi sejler selvfølgelig videre, og de landgangspassagerer, der har lyst til at få den her pause, den her maritime oplevelse, de er selvfølgelig fortsat meget velkomne hos os. Og det hænger lidt sammen med, at man på tysk side skal i gang med skinnearbejdet, som jo har været i gang i Danmark de senere år, så der simpelthen ikke vil køre tog fra Puttgarden og mere sydpå. Jeg tror nu egentlig mere, det er på dansk side, at der de næste år vil være så meget sporarbejde, at det er for besværligt, men der må jeg jo henvise til DSB og Deutsche Bahn for den helt præcise forklaring. Når DSB indstiller togdriften via Rødby Færge for altid, vil det være slut med at overføre jernbanetog nogen steder i Danmark. Det er 147 års historie, som slutter. Den første jernbanefærge i Danmark sejlede på Lillebælt mellem Fredericia og Strib, og den blev indviet i 1872. TVM vil selvfølgelig tage med på den sidste sejltur den 14. december mellem Rødby og Puttgarden. I sidste uge kunne vi vise billeder fra regionens første julemarked på Gavnø Gods, og nu kan vi vise billeder fra Saxkøbing, hvor julegirlanderne nu er sat op i gaderne. Det er fordi, at juletræet og girlanderne skal tændes nu på fredag. Der kommer til at være et stort arrangement med Saxkøbing Tamburkorps, der vil være små smagsprøver, der vil være tale med årets julegæst, og så bliver juletræet selvfølgelig tændt. Saxkøbing har gennem mange år været den by på Lolland Falster, som først tager hul på julerierne, og TVM vil selvfølgelig være med, når juletræet bliver tændt på fredag. I ugerne efter følger så de andre byer på Lolland Falster. Først kommer Nakskov. De tænder deres juletræ den 22. november. Og fredag den 29. november følger Maribo og Nykøbing så med. Samme aften er der Black Friday, hvor butikkerne holder længe åbent. Du kan selvfølgelig glæde dig til at se reportager fra de mange forskellige juletræstændinger på Lolland Falster, og selvfølgelig også fra julemarkederne. For allerede i den kommende weekend går det løs i Nordøstfalsters fremtidsforening NØF. Det er på Kulturgården, hvor der både den 16. og 17. november er julemarked. Og det helt store julemarked finder sted på Engelstofte Gods, og det er i weekenden den 7. og 8. december. Til gengæld er der mange i Nakskov, der blev skuffet, da de hørte, at julebyen i år holder pause. Julebyen har gennem en lang årrække ligget i Theisens Gård, men de frivillige kræfter bag julebyen trænger til ny inspiration og har valgt at gå i tænkeboks. Man har lovet, at man kommer igen med en juleby til næste år, men hvordan den kommer til at se ud, ved man ikke endnu. Til gengæld kan vi afsløre, at der på torvet i Nykøbing bliver skøjtebane, og det bliver samtidig med juletræet bliver tændt den 29. november. Nu var det ikke længe før, at pladsen foran Stiftmuseet i Maribo er færdigt. Det er ved banegården, hvor man igennem de senere måneder har været i gang med at renovere. Pladsen skal både forskønnes, og samtidig skal det gøres nemmere for kørestolsbrugere at komme ind på Stiftmuseet. Etappen med at gøre pladsen foran Stiftmuseet klar til besøgende er kun en første del af, hvad der senere kommer til at ske i Maribo. Man har planer flere steder i byen, og hele banegårdspladsen skal også laves om på et tidspunkt. Her ser vi billeder fra arkitekterne, som har idéer på, hvordan det hele skal se ud. Og med disse billeder slutter vi TVM-nyhederne. Nu skal vi til Maribo Jazz Festival. Det bliver sidste gang i denne omgang, og vi skal i selskab med Jesper Chilo. Kære jazzvenner, kære damer og herrer, hvem ellers der er kommet i den store dejlige forsamling her. Det er dejligt at se
der er fyldt i den skønne, smukke apotekerhave, og jeg glæder mig meget til denne her koncert med legendariske Jesper Tito. Det har også en særlig betydning for mig, fordi første gang jeg overhovedet spillede til en jazzfestival, og i hele taget overhovedet rigtig spillede for offentligheden, der var jeg i 14-15 år her i Maribo, og der var jazzfestival, eller hvad hedder det, jazzklubaften ude i Blue Moon, Bankshave her i Maribo, og der skulle vi med Sparrow spille afvekslet med berømte, meget dygtige Arve Meyers ensemble med Jesper Tito der på saxofon. Og de var så gode og så dygtige, at vi alle sammen var pisse nervøse for at sige det lige ud. Mange tak, og tusind tak, fordi I ville se og høre os hernede på Maribo Jazz Festival. Det siger jeg med vilje, fordi mange gange så ved musikere ikke, hvor de er. Det passer ikke. Det er bagefter, de ikke kan huske, hvor de har været. Men det er en anden historie. Vi skal fortsætte med en, som vi kender navnet på. Den, ja, jo, det ved vi godt. Men I ved det ikke endnu. den hedder I Got the World and a String. Thank you.
velkommen til Scanlines-portalen. Jeg vil gerne have lov til på Gæsser Bylovs og Gæsser Grundarvsforening at byde jer velkommen til. Vi har inviteret en hel række tysker, som har et eller andet relation til enten færgefarten, eller også har været med dengang ved murens fald. Og vi har inviteret en hel række danskere, og gamle politibetjente og nogle andre nogen, der har spillet en afgørende rolle ved murens fald. Der er nogen, der siger, at murens fald har været et udelukkende, et indre tysk anliggende, men jeg synes netop i Gæsser har man mærket ganske alvorligt, at det også har haft indflydelse på det, der foregik hernede faktisk. Vi er særlig glade for, at foranværende justitsminister Hans Engel er med os i dag. Det er, fordi han har dengang haft en nøglefunktion, da de første østtyskere kom på færgen den 11. i 11. var jo situationen den, at de i princippet skulle have visum for at komme ind i landet. Og hvad gør man, hvis der pludselig står 500 mennesker, og de har ikke nogen visum og gerne vil ind i landet? Så der har Hans Engel ganske ubyråkratisk og hurtigt tog beslutning om, at det der visumspligt bliver ophævet midlertidigt, eller bliver ophævet, og at borgerne kunne komme ind i landet. En tak til alle mennesker, der har været med engageret i det der projekt. Det er ganske enorm opbakning, vi har fået, og i den forbindelse vil jeg gerne særligt fremhæve Scanlines, som har sponsoreret ikke bare vinerbrød og kaffe, men også nogle fribilletter til turen her, så en særlig tak til Scanlines Annette, at den led ved lokomotivet der. Og vi håber, at I alle en par gemütliche Stunden verbringen wollt her. Wir fangen an damit, dass unser Bürgermeister John Brother euch ein paar Worte sagen möchte. Borgmester John Brother vil gerne sige et par hilsen til jer, faktisk. Tak for det, Jørgen. Og hvor er det dejligt at se så mange mennesker i Scanlines-portalen her, fordi den bliver jo brugt alt for lidt. Så vi skal have nogle flere mærkedage at fejre, så vi kan få brugt det her fantastiske sted. Herzlich willkommen zu unseren deutschen Nachbarn von Mecklenburg-Vorpommern, speziell Rostock und Warnemünde, dass Sie hier heute gekommen sind. Das freuen uns so sehr. Und darum will ich auch ein Sprechen machen, kombiniert an Dänisch und Deutsch. I dag for 30 år siden, ja, der blev ikke alene skrevet tysk historie, der blev også skrevet europæisk historie. Ja, der blev faktisk også skrevet verdenshistorie den dag, Berlinmuren, og jeg tør godt sige, endelig faldt. I Danmark, ja, der blev begivenheden, ligesom i resten af verden, fulgt meget tæt. Mange kan ligefrem huske, hvor de var den dag for 30 år siden. Det var nemlig ikke blot et land, der blev forandret hen over en nat. Det var en verden, der pludselig så helt anderledes ud. Hvor frihed nu ikke kun galt i Vesten, men også for østeuropæere. In Dänemark wurde die deutsche Wiedervereinigung wie im Rest der Welt ein großes Ereignis. Her i Gæsser, ja, der fik genforeningen en helt særlig betydning. To dage efter murens fald, så lang tid gik der faktisk inden, at det gik op for alle, hvad der var sket. Så to dage efter murens fald sejlede en færge fra Warnemünde til Gæsser. Nemlig med østtyske borgere, der nu var blevet frie. De kunne for første gang frit sejle med færgen til Danmark. Jeg tror ikke, man som dansker helt kan forestille sig den fornemmelse. Mange af Gæssers borgere, der boede i byen dengang, kan huske, hvordan østtyskerne kom gående op ad Langgade. For mange af dem var det formentlig allerførste gang i et vestligt land. Vores daværende justitsminister, Hans Engel, som velvilligt
er kommet til stede i dag, og tak for det, Hans. Måtte i den anledning handle hurtigt. Han ophævede øjeblikkelig visumpligten for DDR-borgerne, så de kunne gå i land, da de ankom til Gedser. Muren, ja, den er ikke mindst farvandet mellem Danmark og Tyskland og bærer på mange skæbne historier fra tiden før 89. Jesper Clemmensens bog Flugtrute, som i øvrigt blev lanceret selv samme sted, som vi står her. Østersøen fortæller, hvordan op mod 6.000 mennesker forsøgte at flygte fra DDR. Det var færre end 1.000 mennesker, for hvem det lykkedes. Men nogle, ja, de kom over i friheden. Nogle nåede fyrskibet, der lå midt imellem DDR og Danmark indtil 72. Andre lykkedes med at krydse hele Østersøen og nå stranden i Gedser, hvor de blev hjulpet af lokale borgere. De Maurer und nicht zuletzt das Meer zwischen Dänemark und Deutschland er sælen viele Schicksalgeschichten. Genforeningen, ja, den betød meget for Danmark som helhed. Men for os her på Lolland-Falster, ja, der var det noget helt særligt. Vi deler vandgrænse med DDR. Kun 50 kilometer er der på tværs. Men på den anden side af vandet, ja, det var det et helt andet liv, som blev ført. Ved genforeningen fik vi vores naboer tilbage. Men vi fik ikke bare naboer, vi fik også venskaber. Både som kommune og blandt vores borgere, ja, der blev der skabt venskaber. Jeg har fået lov at fortælle en lille historie om, hvordan en af vores borgere mødte en lille gruppe østtyskere, der var kommet til Gedser i december 89. De blev taget med på tur til Nykøbing og blev sågar inviteret med hjem på kaffe. Og det var faktisk kendetegnende for den måde, som vi tog imod her på Lolland Falster. Og det kan man vel næsten ikke andet at få en lille tåre i øjnene af, eller lidt gåsehud, at der altså var nogen på vores side her i Danmark, som tog imod DDR-borgere med åbne arme. Jeg tror ikke, det var alle steder i verden, det ville være sket. Men tilbage til den pågældende historie, den har faktisk ført til, at her 30 år senere, der er de to familier stadig venner, og de har mødtes rigtig mange gange siden. Så et kort møde skabte et årlangt venskab. Også på kommuneniveau, ja, der blev det til et venskab. I forbindelse med 25-årsdagen for genforeningen i 2014, der underskrev Rostock og Guldborgsund Kommune en venskabsaftale. Vi har siden styrket vores samarbejde endnu mere, så vi i dag har en lang række projekter sammen, blandt andet inden for kultur, uddannelse, arbejdsmarkedsområdet. Vi ligger geografisk tæt på hinanden, og når vi samarbejder, så kan vi skabe en unik udvikling. Der er eksempelvis hvert år udstillinger her i Gedser med både danske og tyske kunstnere. De venskaber, ja, de blev gjort mulige med murens fald for 30 år siden. Der er skabt et stærkt bånd imellem os. Et bånd, som år for år bliver stærkere. Dagen i dag, ja, den kan vi bruge til at minde os selv om, hvor uvurderligt det er at leve i et demokrati. Vi skal huske at værne om vores demokratiske rettigheder i en verden, som er i opbrud mange steder. Lad os hylde friheden og fællesskabet mellem mennesker. Og så kan man jo også et øjeblik spekulere over, om det nogensinde i det tidligere DDR ville have været muligt, at en dansker uden tysk pas blev borgmester i Rostock. Med disse vørte, sådan vi alle nachdenken.
das heute 30 Jahre nachher ein ganz großen Feiertag ist. Herzlichen Dank und jetzt gebe ich den Mikrofon zu Hans Engel. Dankeschön. Tak for det. Tak for indbydelsen, og herr borgmester, kære danske gæster, und auch sehr beliebte deutsche Gäste, herzlich willkommen. Tak for indbydelsen til en sammenkomst og til et møde på en dag, som for os alle, uanset hvor vi var dengang, spiller en enorm rolle, som har gjort de her dage til historiske og uforglemmelige. Hver generation har jo en andel til et stykke historie, og det kan være et stykke historie, der knytter sig til konflikter, til krige, til besættelse, det kan være til den kolde krig, men det kan også være til glædelige begivenheder, som de, der udspandt sig for 30 år siden, da muren faldt, og vi pludselig begyndte at få et helt Europa igen. At det kunne ske på den måde, som det gjorde, var i sig selv en meget stor overraskelse. Vi havde naturligvis i den danske regering på Christiansborg fulgt udviklingen i Ungarn, havde fulgt udviklingen i et central- og østeuropa i opbrud, havde fulgt udviklingen i Østberlin, hvor det var tydeligt, at der også var et skifte undervejs. Erik Honecker var klemt, Egon Krantz var klar til at tage over. Så altså ganz kürzlich für alle war es 30 Jahre zurück sehr bewegende Tage, at det skete på den måde, som tilfældet var. Var jo ingen tilfælde. Vi fleste dengang tilførte mere eller mindre generationer, som havde kunnet huske folkeopstanden i Berlin i 1953, der blev hårdt nedkæmpet af sovjetiske styrker. Vi kunne huske Ungarn i 1956. Vi kunne huske Tjekkoslovakiet og Prag i 1968. Det var ingen selvfølge, at det, der skete i Tyskland, det, der skete i Berlin for 30 år siden, at det ville forme sig på den måde, som det gjorde. I dag, hvor vi glæder os over murens fald og 30-året, og ligesom ser på den glæde og de muligheder, det pludselig gav, for også for folket i det tidligere DDR, der glemmer vi altså, at det var ingen selvfølge, at det kom til at foregå på den måde. Og sagen var jo den, at lige så lidt som Danmark og det øvrige Vesten kunne træde til i 53, i 56 og 68, havde situationen jo været den samme, hvis vi i 1989 pludselig havde stået med et sovjetisk regime, der havde truffet andre beslutninger end det, man gjorde. Altså kort sagt også en respekt til de russere, som jo tidligere havde vist viljen til at bruge magt, men som i 1989 stod af her, og en Gorbachev, der tværtimod kiggede Erik Honecker i øjnene og sagde, den, der kommer for sent til historien, det bliver straffet. Og det var præcis, hvad der skete. Ingen havde troet, at imperien sådan ville styrte sammen. Vi fulgte meget nøje, og den 9. november 1989, klokken var lidt i 7 om aftenen, der fik vi jo den totalt overraskende nyhed fra Østberlin, at DDR-ledelsen havde besluttet at give fri udrejse fra det lukkede land. Meddelelsen den kom på en meget underlig måde. Jeg vil tro, at mange af jer så den. Vi så den østberlinske partichef Günter Schabowski sidde tydeligvis træt, famle med sine papirer og med journalister, der gerne ville vide, hvad var det nu, disse nye rejsebestemmelser, som SED-ledelsen havde vedtaget. Hvad var det egentlig, de gik ud på? Og Günter Schabowski, han får jo så altså også spørgsmålet om, at denne frie udrejse, som man havde besluttet sig for, hvornår den skulle gælde. Og der kom jo så det svar, vi alle vil huske. Ab sofort, unverzüglich. Kort sagt, det var nu, det var her,
Og jeg må indrømme, jeg sad i Justitsministeriet og så det, og jeg tænkte, hvad er det manden siger, for han havde først siddet og rablet en hel masse regler af sig, som sådan var tydeligt skrevet i et meget, meget byråkratisk sprog. Ingen kunne rigtig forstå, hvad det var, han mente, men det var det spørgsmål, hvornår gælder de frie udrejseregler. Der var han fuldstændig klar i spyttet, og i det sekund, der sluttede det hele, og vi så folk drage hen i Berlin mod Bornholmerstrasse, og murens historie, den var slut. Jeg var selv kun 34 dage forinden, den 5. oktober, hvor jeg blev justitsminister. Jeg havde været forsvarsminister i 5 år, men havde så pludselig overtaget Justitsministeriet efter nogen tid. Og jeg må sige, jeg kendte zonegrænsen. Jeg havde sammen med min vesttyske kollega, forsvarsministerkollega Manfred Wörner, der senere blev NATO's generalsekretær, havde vi fløjet i hubschrauber, helikopter, langs zonegrænsen. Jeg havde set tårnene, jeg havde set maskingeværstillingerne, jeg havde set minefelterne og cheferhundene og vagtposterne og det hele. Et forfærdeligt system, der var bygget op, et land, som var spærret inde bag den antifascistiske beskyttelsesvold, men jo først og fremmest tjente formålet at holde sine egne borgere inde. Men så stod vi så pludselig her i november i Danmark med et naboland, DDR, der pludselig ophævede udrejseforbuddet. Der var jo ikke nogen andre rejseregler, end at hvis man ville besøge som DDR-borger Danmark, så krævede det pas, og det krævede et gyldigt visum. Og nøjagtigt det samme var tilfældet den anden vej. Der var nogle meget, meget stramme rejseregler. Vi har en Danmark, der som sige sagen, ganz ærligt, jeg må sige helt ærligt, at vi havde ikke i Danmark, der havde vi ikke indstillet os på en situation, hvor der pludselig kunne komme en masse flugt fra DDR, fra den nordlige del af Tyskland. Det havde vi ikke. Altså, man kan sige, hvis russerne var rykket ind i DDR, hvis de jo meget store, stående russiske enheder, der rent faktisk befandt sig i DDR, hvis de havde sat sig i bevægelse, så havde vi jo været i en situation, hvor et tusindtal af flygtninge sandsynligvis var kommet til Danmark. Det ville vi også have kunnet håndtere, ligesom vi har kunnet håndtere andre situationer, ikke i det format, så hurtigt osv., men selvfølgelig var det lykkedes. Men det var ikke sådan, at der var forberedt noget, ganske enkelt, fordi ingen havde set DDR falde sammen på den måde, som det skete. Og det ændrede sig altså ikke på, at efter at meddelelsen om udrejse er blevet givet, så går der et par dage, og på et tidspunkt omkring frokost den 11. sad jeg i Justitsministerkontoret i Slotsholmsgade i København, og så kommer departementschefen ind, og så siger han, rigspolitichefen har lige ringet. Politimesteren i Vordingborg har orienteret om, at der er en færge på vej, spækket med østtyskere, og der er ikke en af dem, der har et lovligt udrejsepapir, og de har jo heller ingen penge med, der kan bruges. Der kommer muligvis flere skibe. Hvad stiller vi op med det? Og det er jo det, man kalder et godt spørgsmål. For vi vidste, at overfarten den tog sådan cirka 5-6 kvarter, og der skulle træffes en meget, meget hurtig beslutning. Og hvad var valget? Ja, valget var, skulle Danmarks svar, nu hvor muren faldt, nu hvor vores østtyske naboer havde mulighed for at komme ud i friheden og besøge os, skulle Danmarks svar så være, at vi sagde, nej, vi har nogle stive rejseregler, som gør, at hvis ikke de har et lovligt visum og pas, og det hele er helt i orden, så bliver vi nødt til at meddele færgen, at de må dreje om, og de kan godt sejle tilbage til Warnemünde igen. Det var den ene mulighed, og den anden mulighed, det var at sige, her der er vi i en force majeure situation, og vi er simpelthen nødt til at sige, at vi sætter hele rejsereglementet ud af kraft. Og med risiko for, at måske alle, der går i land, siger, at vi søger asyl, og det gør de alle sammen, og vi var også vores familier med osv., så tror jeg nok, der var blevet en helvedes politisk ballade i Danmark. Men altså, der skulle træffes et valg, og det valg var, at selvfølgelig skulle Danmark tage imod vores venner, der kom fra Warnemünde. Selvfølgelig skulle vi åbne grænsen. Vi kunne udstede et stykke papir, og de kunne få et stempel i passet. Men derudover færdigt, vi var i en situation, hvor verdenshistorien havde overhalet det danske pasreglement.
Det var situationen, og det var derfor, der blev givet den besked til politiet, at de går i land, og de er her, og der er ikke mere at komme efter. Og så må vi se, er der nogen, der gerne vil blive, eller rejser de tilbage, eller hvad kommer der til at ske. Jeg vil sige, jeg gjorde nu det, at jeg ringede til vores statsminister for at sikre mig, at han var med på den løsning. Poul Schlüter, han befandt sig i Bruxelles til et EU-møde, så han var lidt svær at få fat i, men var fuldstændig enig i indstillingen, at Danmark tager selvfølgelig imod ud vores venner, vores naboer, der kommer fra den anden side. Og det var præcis det, der skete, og det var derfor, at Gæsser havde en god oplevelse, og det var derfor, at de, der kom på besøg, kom op, havde en god oplevelse. Og det var jo så altså også grunden til, og en årsag til, at det samarbejde, som borgmesteren også beskrev, det samarbejde, der har været hen over Østersøen, har udviklet sig på den gode, konstruktive, frugtbare måde, som det er sket gennem årene. Da den store genforeningsaften beholdt i Berlin der for 30 år siden, der sagde den tidligere tyske forbundskansler Willy Brandt, som var en god ven af Danmark, han sagde de forglemmelige ord: Jetzt wächst zusammen, was zusammen gehört. Altså, nu vokser det sammen, som hører sammen, og det var jo så i hans perspektiv selvfølgelig de to Tysklande. Men det var jo ikke kun Tyskland, der skulle vokse sammen. Det var også et DDR, senere tidligere DDR. Det var Mecklenburg-Vorpommern, det var Brandenburg-Berlin, og det var Danmark. Det var hele den region, vi befinder os i. Vi skulle også vokse sammen og finde hinanden igen som mennesker, som politikere, som samarbejdspartnere, som gode naboer, der kan udvikle denne her region i et fællesskab, og som kan nyde godt af de mange, mange tusinde danskere, der tager til Tyskland hvert år, uanset om det er til julemarkedet i Rostock eller til Berlin eller hvor, tilsvarende alle de tyske gæster og alle de tyske, som vi med glæde tager imod herop. Så hvis der er noget, der skal stå tilbage her efter de 30 år, så er det, at alle beslutninger behøver altså ikke at være totalt firkantede, administrativt umulige. Indimellem så kan klogskaben og menneskeligheden, den kan altså også godt skulle have en overhånd i forhold til bureaukratiske regler. Og hvis der var et tidspunkt, hvor det i hvert fald var nødvendigt, så var det for 30 år siden, da muren pludselig var faldet, og pludselig så stod vi med færgerne herude, spækket med tyske gæster, som heldigvis lige siden har kunne komme, begge to, tyske og danske, i frie, selvstændige lande. Så dermed en festdag og en tak, fordi jeg måtte være med hernede. Sei mir auch noch gestattet, eine kleine Gegenrede zu halten. Herzlichen Dank an unsere dänischen Freunde, dass sie heute hier. Til sidst tog Holger Mathøjs ordet og takkede for det dejlige venskab, som der har været mellem Danmark og Tyskland nu gennem 30 år. Han takkede for arrangementet, som der var blevet stablet på benene i Gæsser. Ich darf ganz herzlich grüßen von Klaus Ruhe Madsen, dass unser neuer Oberbürgermeister. Han skulle også hilse fra Claus Ruhe Madsen, som er den nye tyske overborgmester i Rostock. Claus, han kommer fra Danmark og taler dansk, men han kunne desværre ikke deltage i arrangementet i Gæsser. Fakt er aber, dass wir mit unserem Oberbürgermeister die Freundschaft nach Süddänemark festigen wollen. Ich habe hier zwei Ausweise mitgebracht. Ich möchte ganz besonders dem Minister AD Engel danken. Her fortæller Holger Mathøjs, at han har taget to ausweis med, altså ID-bøger, og han vil gerne takke den daværende udenrigsminister Hans Engel for at have ladt det gå så nemt for de østtyske borgere at rejse til Danmark, og han viser bøgerne med stempler fra 1989. Vielen Dank, dass das alles so unkompliziert passiert ist. Eine ganz kurze Geschichte noch. Für uns in Rostock und Warnemünde ist ja die Grenze nicht in den Westen gefallen, sondern für uns ist die Grenze in den Norden gefallen. Han fortæller, at for ham og de øvrige borgere i den nordtyske by Warnemünde var det ikke mod Vesten, at grænsen var faldet, men mod Norden, altså mod Danmark, at man følte, at grænsen nu var blevet åbnet. Und dann kam die Novemberabende, die Novembertage 1989. Viele von den Rostockerinnen und Rostocker, die heute hier sind, standen auf den ersten Fähren. Viele haben es aber auch nicht mehr geschafft. Die standen auf der Mole in Warnemünde.
Mange kom med færgen i dagene i november i 1989 for at komme til Danmark, men endnu flere måtte stå tilbage og kigge på molen og vinke til færgen. Vi har rytmisk geklatscht. Jeg kan mig dran erinnern, jeg stand oben auf der Reling, dem fing die Leute an zu klatschen. Der har været en stilfærdig demonstration om at vælte styret, og den gik ud på, at man simpelthen bare klappede i sine hænder. Og der stod de på molen og på færgen og klappede til hinanden. Und herzlichen Dank an die Freunde, dass sie uns hier an der dänischen Grenze nicht zurückgewiesen haben, sondern reingelassen haben. Og slutteligt takker han for den venlige modtagelse i Gedser, som Gedserborgerne gav de østtyske tilrejsende. Ich wünsche allen einen schönen Tag. Danke für die Aufmerksamkeit. Darf das zum Schluss nicht fehlen? Wir haben auch was mitgebracht. Da. Ja. Ein Stück Mauer. Og til sidst bliver der vist et stykke oprindelig berlinermur, som bliver overdraget til den dansk-tyske Joachim Reder, som har gjort så meget for Tyskland og også været med til at stable arrangementet i Gedser på benene. Og inden vi slutter helt, viser vi her et par klip fra to af de indslag, som vi viser i vores næste udsendelse på onsdag kl. 22. Altså, det er jo sådan, du har haft 150 kampe, og du har vundet dem alle sammen. Der er ikke rigtig nogen, der tør møde dig. Hvor er det på mig? Ja, han skal bokse næste weekend. Og, ja, så tror jeg egentlig, han er Tore eller ikke. Og således slutter denne udsendelse, som du kan nå at gense her de kommende dage på Lokalkanalen. Du kan også finde den på vores YouTube-kanal. Og ellers er vi tilbage på onsdag kl. 22 med mere lokalnyt. Du kan på vores hjemmeside tv-m.dk læse meget mere om Multimedieklubben, ligesom du kan finde os på vores Facebook-side. Tak for nu og på gensyn.